Hotel Maribo, Søpark, 6.8.2009. Vi laver en lille film. Vi starter hernede i haven, hvor Rikke går med en hoppebold. Og vi skal til at tjekke ud i dag, så vi tager lige et rundkig på det hele. Hotellet. Og vi tager lige en lille tur ind gennem restauranten, som ligger herinde. Vi kigger lige ud igen. Nej, det er vi lige glade. Nej nu. Sådan. Så går vi lige herinde i restauranten en tur. Og Rikke går i forhånd. Hvor man er dækket fint op. Her. Man kan købe vin til 295 kroner flasken. Og der er et lille udvalg. Så vi går rundt her. Så går vi op her mod køkken. Regionerne. Og vi kender lige en lille smutvej, man kan gå igennem her. Så vi kigger lige her. Og der er nogle flotte spejle. Hej, du skal lige vinke. Hej. Og her er en lille automat. Man kan købe noget guf. Cigaretter til 40 kroner pakken. Så det gider vi ikke. Så skal vi lige ud her i receptionen. Og det er hotellets reception med kopimaskine. Og en lille fin reception her. Og vi går rundt her i lobbyen. Kigger lige ud igen. Vi kigger ud her af den her dør her. Så tager vi en elevator. Vi venter. Så kom der så med en elevator. Vi skal op på tredje. Så vi filmer lige lidt bedre her. Der er nogle gode tilbud her. Til juleshow. Overnatning. Og Etta Cameron kommer til jul. Hvis det er det, man er interesseret i. Restaurant Svanen. Det er stemmer 1. Det er nummer 1. Vi skal på 3'eren. Der trykker du bare på 3'eren. Ja, trykker på 1. Ja. Hun er bare taget trappen, der er ikke så højt op. Restaurant Svanen. Hallo, der er parfume herinde. Hvor er det lagt i tilbud? Hun lugtede meget stærkt af parfume, hende damen, der var der. Så er der et lille sofa-arrangement her. Og hen ad gangen den anden vej. Og vi skal herhen. Og Rikke skal have kortet til værelset. Ja, jeg lurer. Hvis jeg kan finde det. Her. Så løber hun. Det er hun blevet rigtig dygtig til. Så går vi lige herind og kigger på vores WC. Det er ikke et dejligt badekar. Med bidé, som ikke duer. Arh, mit hår! Sæt det ikke for! Rikke vil gerne have prøvet bidéet, men det kan duer ikke. Der skal vaske sin lunge. Og her er fin vask. Og her. Og så er det et dejligt badekar, vi har været i. Det er ikke et dejligt badekar. Det er et urassel. Og det er gangen her. Yes, ja, jeg har hørt dig.
og så har vi nogle dejlige senge her. Nio! Nej, her. Ah! Det er en lille spøjning. Og med fjernsyn. Og minibar. Og det hele. Og kunst på væggene. Du måske blære mig, hvor du har sådan sejt værre. De har en meget god smag i kunst her. Og flotte lamper. Og en læderstol. Og så går vi ud på terrassen. Nej. Har er meget fint herude. Så har vi lige vores lille terrasse her, vi hygger os på. Og her der er en fantastisk udsigt til Søndersø. Og hernede, hvor filmen startede. Og her, hvor filmen slutter. Det er æren, det er æren! Der æren. Røg din hoppebold. Det er æren, det er æren, det er æren! Så det der, det er æren! Se, det er æren! Wow. Det er æren! Ja, nede ved græntræet er der et æren. Der er et æren! Nu er det midt på græsplænen. Ej, nu løber du lige ud midt på med sådan en med sort hale. Nej, sjov det er. Og din bold røg ned. Åh, den ligger lige. Ej, hvor sjovt. Prøv at se, der er et æren. Du kan... Der er et æren. Ja, jeg har set ærene. Er det ikke sejt, der sidder den lige? Et lollandsk Maribo æren. Og så slutter filmen. Sig, filmen slutter. Filmen slutter nu. Hvad er det?